Nå, så sidder vi her. Jeg vil lige sige hej. Det er blevet fredag, og jeg er på vej hjem og sidder lige nu i kø. Der er sket et uheld længere fremme. Så det bliver spændende at se, hvor lang tid der går, før vi kommer videre her. Nu er jeg afsluttet anden uge på data- og kommunikationsuddannelsen, og det virker nu egentlig meget spændende. Der er noget mindre adrenalinkick end det, der var i mit ambulancevæg, men det er sgu dejligt. Eller det virker til at være godt ude på min læreplads i hvert fald. Så der glæder jeg mig til at skulle ud her til næste år, når jeg engang har afsluttet grundforløbsprøven, som vi har her slut december. Så er der heldigvis lige en juleferie sammen med drengene, og min kæreste selvfølgelig, inden at jeg starter op. Så det bliver rigtig godt. Nu må vi se. Og ja, som I kan se, så er det min kanal der. Jeg hedder Morten og er 34 år gammel. Tidligere ambulancemand. Nu er jeg så gået over i IT-branchen og startet på data og kommunikation. Hvilket jeg synes er spændende indtil videre, så det skal nok blive godt. Her på kanalen, der vil jeg primært videoer som det her. Og så vil jeg fortælle lidt om min robotplæneklipper, jeg har købt derhjemme. Den Scout Smart Vision 600, som jeg købte sidste år. På kamera. Det fungerer nu egentlig meget godt indtil videre. Den er jeg i hvert fald tilfreds med, i forhold til prisen i hvert fald. Lige nu der kører jeg meget bil. Frem og tilbage fra skolen i Kolding til Esbjerg. Så er det godt, man har noget podcast, så de kan være her og fortælle lidt. Det er enormt meget hyggeligt at sidde og snakke med sig selv. Eller til et kamera, som jeg gør lige nu. Og som I kan se, så fandt jeg selvfølgelig min Bertha, a.k.a. robotplæneklipperen, ude i min have, da jeg kom hjem. Så den skulle da lige startes igen, så den kunne komme tilbage på plads. Spoiler alert. Den kom tilbage, hvor den skulle være, og har kørt i weekenden. Perfekt. Tak fordi I har kigget med.